aften og velkommen i Tryllebaren. Vi har samlet en del udmærkede tryllekunstnere fra ind- og udland, og vi lover dem, at vi ikke tryller elektronisk med kameraerne. Det, de får at se på skærmen, det er, hvad de ville få at se, hvis de havde været til stede her blandt os. Vores første gæst kommer fra Vesttyskland og er noget af det mest elegante, vi har set i lang tid. Han hedder Erhard Liebenau. Bitte. Meine Damen und Herren, ich erzähle Ihnen einige Geschichten aus einem Spielcasino. Hier haben wir einen schwarzen Jeton und einen zweiten schwarzen. Der eine durchdringt den Tisch, da ist er angekommen. Und jetzt auch wieder zurück, das Ganze. Da ist der Jeton wieder durch den Tisch gekommen. Als nächstes drei rote Jetons. Eins, zwei, drei rote. Einen roten zwischen die beiden schwarzen. Und diese kleine Röhre zwischen die beiden roten. Und jetzt eine Entmaterialisierung. Eine Rematerialisierung unter dieser Dose. Als nächstes, meine Damen und Herren, vier Jetons. Einen roten und eins, zwei, drei schwarze. Wir legen sie auf die vier Ecken. Und haben hier eine Herzdame, eine Riesenkarte. Und jetzt einen Jeton nach dem anderen durch, den du willst. Da ist schon der erste angekommen, jetzt der zweite schwarze. Und schließlich der rote. Jawohl, auch der ist hier unter der Karte angekommen. Ein roter und eins, zwei, drei, vier schwarze Jetons. Als nächstes ein kleines Spiel mit Farben, meine Damen und Herren. Sechs verschiedene, sechs schwarze Jetons. Sie sind schwarz von beiden Seiten. Jetzt nehmen wir etwas Farbe ins Geschehen mit diesem Seidentuch und fesseln das Ganze mit der Röhre. Jetzt geschieht ein kleiner Zauber. Wir haben insgesamt 1, 2, 3, 4, 5 verschiedenfarbige Jetons und die Röhre ist leer. Aber meine Damen und Herren, das Ganze war eine kleine Illusion. Wenn ich Sie mit dem schwarzen Jeton berühre, dann werden auch diese wieder schwarz von beiden Seiten. Der rote, der gelbe, noch einmal der violette und jetzt schließlich der blaue Jeton. Schwarz von beiden Seiten. Jetzt, meine Damen und Herren, eine Kleinigkeit. Mit zwei schwarzen Jetons und eins, zwei, drei, vier, fünf roten. Die zwei schwarzen je in einer Hand und dann abwechselnd eins, zwei, drei, vier, fünf rote Jetons. Es ist aber noch gar nichts geschehen. Ich lege sie noch einmal auf den Tisch zurück. Es sind fünf rote Jetons. Das Ganze noch einmal. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Abwechselnd rot. Und dennoch eine Transposition. Hier sind die beiden schwarzen. I saw you took using two balls. Don't laugh. First we have a white one dyed red. Yes. And we have a yellow one dyed red. On top of which they're both the same colour. Have you got that? Yes. Just nod. Very good. Which one is the red one? Both of them. Very good. So if I take that one there, I'm going to vanish that ball. Hold your hand out. I'm going to put one in your hand, I'm going to vanish that one. This is the easy one. Are you ready? Yes. You say one, two, three. Did you see that one go? No. Hold your hand like that. Hold it tight. One, two, did you feel anything? No. I didn't do anything. Three, the ball's gone now, hasn't it? I don't think so. Hold your hand. Oh, you've put them both. You've done it the wrong way around. Well, we'll do it that way around again. Hold your hand. That's number one.
And here we have number two. All them both tied. Yes. You've got two balls. Yes. You sure? Yes. Just not? Yes. One, two, three. Did you feel anything? No. I didn't do anything. Open your hand. One, two, three. You see, you cheat a little bit. You understand that, don't you? Yeah. I'll tell you how you cheat. So you pick two balls up as though you've got one. These two balls, which are, you say is one in there, one in the pocket. How many balls have I got in my hand? Two. Two? Yes. No, look, you must watch the trick. Otherwise, you don't see what happens. So that's number one. Yes. We'll do it one more time. That's number two. We also have number three. Yes. And we have another one. Oh, this is it. Number four. One, two, three, four. I want you to point to any two. Oh, the biggest two. Mm. Hold your hand out, like that, this way. That's number one. That one's number two. Hold them tight. And these two we put in the pocket. How many have you got? Two. Two, are you sure? Yes. One, two. Did you feel anything? No. Didn't do anything? No. Open your hand. One, two, three. Oh, very good. You did very well on that. Very good, you did well. I'm gonna see now if you can count. Yes. I'll show you a trick card. These are not big cards. It's just that I've got small hands. It's Yes, you can understand that, can't you? It's called the Irish three card trick. Do you know why? No. Because you use four cards. And I don't want you to bother about the suits because you'll only get confused. Yes. Just remember the colours. Yes. There's one odd colour and I want you to find it. And I'll show you the cards all together one at a time. That's Irish. See, the first one's black. The next one's black, next one's red, and the last one's black. Yes. Which one is the odd colour? The red. The red. I'll make it easy for you, I'll take one away. We'll only use three cards, and we'll only do three moves. And you can count on your fingers, so it's easy, isn't it? Just nod, of course it is. That's move number one. Don't forget where the odd card is. That's move number two. Remember where the odd card is. And that's move number three. Now I'm going to confuse you. Where would you say the odd card is now? Top, the bottom, the middle? In the middle. In the middle. That's just what the Irishman said. Look, we've got one black card, we've got two black cards, three black cards. This is the card you've got to watch all the time. Yes. I'll give you another chance. I'll still take one card away. This time you only do two moves. Two moves, like that, two. And you've got to find the odd card. That's move number one. Don't forget where the odd card is. No. That's move number two. Remember where the odd card is. And again, I will confuse you. Where would you say the odd card is now? The top, the bottom, the middle? In the middle. That's just what the Irishman said. In the middle. He said, look, we've got one, we've got two, we've got three black cards. That's one, two, three. This is the card. I want you to win because I like your face. You've got a kind face, the funny kind. So I want you to win. So this is what we'll do. We'll take one away. This time there's no moves at all. Where would you say the odd card? I haven't even tried to confuse you. Where's the odd card now? Are you sure? I'll give you another chance. Where now? The middle? No, you've got it wrong. That's the odd card because here we've got one red card, two red cards, three red cards, and that's a funny trick with three red and one black. Thank you very much. Jeg kan ikke lade være, jeg står og leger lidt. Jeg ser så meget trylleri her, men det går ikke så glat endnu, men jeg skal prøve lidt med sådan en snor. Men ja, det bliver lidt kantet, men det er der ikke noget at gøre ved. Det jeg kan ikke bedre endnu. Ja, ja. Hvis I kan lide at se rebtricks, så har vi her blandt os en af de bedste tryllekunstnere fra min generation, Viggo Jahn. Værsgo.
sang om aftenen, troldmand, så blev vi både dagen og middag og aften, også om natten. Og så lærte vi de mest mystiske ting. Vi prøvede på at trylle med spøgelser. Nu skal jeg prøve på at lave et lille spøgelsesnummer. Nu er klokken ikke så mange endnu, der er ikke mere end en aften. Vi må prøve på, om vi kan få et spøgelse frem på et tidligt tidspunkt. Man skal bare have tålmodighed og vente. Nu skal jeg have på vej. Nu der har vi en. Kan se? Har nok på flexiden, kan se det? Ja, nu er nok spændt, hvad der er inde i tørklæde, ikke? Det er jo også, jeg tror, vi skal prøve at se. Det kunne være meget sjovt at se. Åh, det kan lide. Vil jeg lov at tænke jer for? Ja, så skal jeg ind. Der er rygepause. Ja, vi arbejder, mens vi ryger. Min autograf. Din autograf. Værsgo. Din autograf, er den noget værd? Det må vi se, om den er noget værd. Åh ja, som vand. Når vi sådan får set nærmere på den, så kan jeg ret bruge din autograf. Ja. Kan I huske, i kanal 22, der var der en tryllekunstner, der forudsagde om tirsdagen, hvad der ville stå i avisen om torsdagen. Spinoza. Han er også her, og han laver bare noget helt andet i dag. Værsgo, Spinoza. Se, nu har vi jo set så meget trylleri, så nu skal jeg vise noget helt andet. Noget, der slet ikke har noget med trylleri at gøre. Jeg har forsøgt i løbet af et par minutter af det her stykke brune indpakningspapir at lave en 50 forskellige genstande. Det er genstande i den forstand. De skulle også sidde og glæde sig til. Men altså ting. For så har vi en harmonika. Jeg vil lave det om til et kirkevindue i rundbostil. En brummert eller brødbærke eller en kokarde eller rosat. En vifte til damerne. Man skal bare skynde sig ganske langsomt og lave det om til en svamp. En paddehals. Et ølglas får vi på den måde her. Skal man være officer, skal man altså et par epauletter. En flyver derimod skal have en faldskærm. En kok skal have en kokkehue, en røver skal have en spids røverhat, og en præst skal have en højhat. Og så skal han helst se en lille smule værdigt. Det har jeg altså vanskeligt ved. Jeg vil lave det op til en skål. Den bekendte skål, skål Pedersens skål. Og den kan også bruges til hovedtøj til en piccolo, eller et dukkebadekar, en chartersfyrsten, eller et skillerhus, en flyvehangar, eller en postkasse, eller en kinesisk illuminationslampe, et par vognhjul, så ruller jeg med dig. Jeg vil derefter lave det om til en orientalsk vandvase, sådan som kvinderne bærer vand i Norge, i Østen, i Asien og Egypten. Så sådan over i Kina, der bærer mandarinerne den slags hovedtøj, men noget betydeligt om en almindelig dansk lampeskærm. Er man meget fingerfærdig, kan man også lave det op til en havebænk, eller en blomstervase, en frugtskål, eller en sukkerskål. Og derefter lave det om til en kasserolle. Der er nogen, der hellere vil have en kasseøl end en kasserolle, men den her kan også bruges til en fransk soldaterhat. Kunsten er det hele taget internationalt. Her er en hollandsk kamin. Er man træt, så gør man en bænk under et træ og sætter sig på. Og hvis man er meget tørstig, skal man have en stor pokal at drikke af. Skål. Se, nu er der nogen, der ser lidt
fordybt i pokalen og ser blå elefanter. Nogen ser også Oldenborg. Rigtig store vemmelige Oldenborg med føleorden. En juletræsknallert får vi på den måde her. Eller et par håndvægte til at vise, hvor stærk man er blevet. En babypud har jeg her. Eller en kysse til en lille pige. En stor hat til en lille dreng. Og så skulle jeg også gerne give lidt oplysning om, hvordan vi laver det her. Det lader vi i den pæne lille hængelampe her på så. Alt sammen er et stort, stort brunt indbakken. Gentleman Jack, der er svensker, men han taler ret godt dansk. Og det skyldes vel, at han er dansk født, og de har haft lejlighed til at se ham mange gange. Det første trick, vi skal se, det er det ældste trylletrick. Det er det ældste trylletrick i verden, og det hedder Cups and Balls. Det er et par tusind år gammel eller sådan noget. Ja, det er det mindste. Ja, det var før Kristus, der fandt man. Altså, man har fundet billeder i gravkammer i Egypten 500 år før Kristi fødelse. Ja. Værsgo. Ja. Et lille, simpelt, enkelt eksperiment. Et lille trick med to bægere. Et rødt bæger og en lille rød kugle. Et lille gul bæger og en gul kugle. Nu tager jeg og får den røde kugle til at forsvinde over under det gule bæger. Og den gule kugle går under det røde bæger. Du med. Ja, ja. Det er fint. Siger. Så er det simpelthen, så er det. Ja. Så er det sket. Men ser du, der er det faktisk. Man har lov at kigge med. Du må kigge med. Ja, selvfølgelig må du det. Det troede du ikke, men det er jeg altså spillet her. Vi skal jogge det en gang til, sådan. Nu kommer det sværeste af alt, for det er faktisk at få den til at gå tilbage igen. Sådan. Nu er kuglen gået tilbage igen. Der har du den gule kugle, og der har du den røde kugle. Om jeg nu tager den gule kugle her, og lægger oven på det gule bæger, og jeg tager den røde bæger og sætter over det gule bæger, så løfter man op, så har man faktisk den under der. Men om jeg nu tager dækker den røde kugle til med det røde bæger, og den gule kugle går igennem det røde bæger, så går den ned og gør selskab med den røde kugle. Ja, men nu kommer der noget, som er endnu simplere og enklere. Nu tager jeg, men det er lidt uforståeligt, jeg tager kuglen sådan her. Leder på den lidt, og så går den usynlig hen under det gule bæger. Værsgo. Skal jeg gøre det en gang til, men den her gang, så skal jeg faktisk tage og lægge kuglen i lommen. Og vi skal tage og lægge den her kugle ned i lommen også. Og resultatet bliver, siger simsalabim, så går den tilbage igen. Jeg skal tage en gang til her, sådan. Altså, kuglerne går i lommen, og de går tilbage igen. Værsgo, der har vi kuglerne. De bliver en lille smule større, men de er der, ja. Det er også der, tak for det. Et simpelt og enkelt lille trick, men noget så almindeligt og enkelt som et stykke ganske almindeligt papir. Det ser ud på den side sådan, og på den side sådan her. Og nu er det en udsøgt fornøjelse at få lov til at sidde så tæt ved Kurt Møller Madsen og bede dig om at følge meget nøje med. Jeg tager nemlig at lægge papiret sammen sådan her, og så river vi det i stykker. Det allervanskeligste, det kommer faktisk bagefter. For det er nemlig, der efterhånden bliver mange små stykker af et stort stykke papir. Men nu er spørgsmålet, om jeg nu tager de stykker her således, og river dem i stykker én gang til. Ved du kort, hvor mange stykker vi har her? Det er jo typisk, at det er 64. 64? Ja. Ej, men ved du hvad? Hvis ikke du ved nøjagtigt, hvor mange der er, så kan jeg faktisk ikke se nogen idéer til at lave det. Så tror jeg næsten, at jeg skal vente, indtil du er helt sikker på, hvor mange der er. Så værsgo, der har vi et stykke papir. Det var faktisk alt, hvad der var. Sådan. Det var Gentleman Jack, der præsterede det umulige. Det er også umuligt at skyde et tørklæde ud af en pistol og ind i en ballon, uden at ballonen går i stykker. Ikke desto mindre, så skal vi se det i vores næste nummer, som vi har hentet fra Vesttyskland. Og vi siger tak for i aften med Gordon and Eve. Thank you.
så er der åbent i Tryllebarn for 20 minutters fup og fiduser og svindel. Inger Stilling har lovet, at hun ikke vil lave elektroniske fiduser ude i kontrolrummet. Det var Paul Arland og Jan Gallo, der lagde for, og Jan Gallo fortsætter. På det sättet att jag var i England. Förra veckan jag var i London och då hamnade jag på en nattklubb. Och på den där nattklubben var det en trollkarl som uppträdde. Och han gjorde ett trick som jag aldrig hade sett någon gång för. Han hade en röd liten sidenduk. Och den stod han och drog genom handen så här. Och sen stoppade han då in den här duken i handen. Han stoppade länge och han stoppade väl. Och hela tiden han stoppade så var han alldeles tyst. Jag fick sen veta det att det är väldigt viktigt att man är tyst när man gör det här. Sen kom den då ut och var vit. Och det hade jag aldrig sett för. Så jag gick bak sen för att tala med den här trollkaren. Jag kommer ihåg det, han hade omklädningsrum nummer 5. Och det var en mycket hygglig man, han berättade precis hur det här tricket gick till. Han sa att det är helt enkelt så att man använder sig av 2 stycken sidendukar. Det är hela hemligheten. Och vad man gör, det är helt enkelt det att innan man går in till publiken, då tar man en av de här dukarna och stoppar in i hand. Så den har man faktiskt där redan från början. Konstigare än så är det inte. Det är klart, nu är det en sak som är väldigt viktig. Och det är naturligtvis det att man får inte öppna handen när man kommer in på scen. För gör man det, då säger ju alla att man har en duk i handen. Så gör aldrig så här. Utan håll handen stängd. Det är väldigt viktigt att hålla handen stängd. Kommer man bara ihåg det så är resten lätt. För det säger sig ju självt att om vi har en röd sidenduk inne i handen och stoppar in en vit här uppifrån, då finns det bara ett ställe för den röda sidenduken att komma fram på, och det är här nere, sådär. Det är klart, så här ska man inte göra, för då syns det ju att det är 2 stycken sidendukar. Så behåll den där röda in i handen tills ni har stoppat in den vita helt och hållet. På det här sättet blir det mycket svårare att räkna ut hur tricket går till. Sen kan man alltså ta fram den där röda duken och sen är tricket färdigt. Konstigare än så är det inte. Ja, det är en liten detalj kvar. Man har ju fortfarande en sidenduk kvar i handen, men ni kommer ihåg vad jag sa tidigare. Bara man inte gör så här. Så det är ingen som säger det. Det var en ny variation för den med tørklæderne. Och hvis de vill lära att lave det, så finns det sådan en bog här, der udelukkende handler om, hvad man kan gøre med tørklæder. Den er på 1500 sider, og det her, det er bind 3. Ved bordet her sidder Mr. Bakke. Og hvad er det, vi skal lave? Jeg vil lave et trick med et armbåndsur. Må jeg have lov at låne dit ur et øjeblik? Ja, det ser ud til at gå fint, det her ur. Det er et fint ur. Det tager vi og stopper hernede i kuverten, sådan. Og vi lukker kuverten til, sådan. Og så har jeg 2 andre kuverter her. Og vi bytter lidt om, sådan og sådan. Hvad for en af kuverterne indeholder uret? Ja, den der. Den der. Er du sikker på det? Ikke en Nej, af dem? Jeg holder fast på den. Nå, på den der. Det er sjovt nok. Altså, folk de vælger gerne den her i midten. Ja. Men i virkeligheden, så er uret altså her. Nej. Hey. Altså, der må jeg sige, der var du faktisk heldig, for du valgte altså den med uret i. Nå, det var ikke så godt. Til før, der var det jo ikke til at få reservedele til uret. Men nu er det vist blevet til reservedele det hele her. Nå, men de her reservedele, dem tager vi og stopper ned i revolveren her. Sådan. Og så sigter jeg mod den ramme, der står der. Og 1, 2, 3. Ja. Og så kom uret her. Tak. Ja, mange tak. Ja, og iblandt os har vi også Gentleman Jack. Værsgo. Værsgo.
Det var Martin Arli, der gav os nogle prøver på fingerfærdigheder, på hvad man også skal kunne for at blive en god tryller. Og så kommer der endnu en svensker, Jan Svan. Værsgo. Ja.
så er det dig. Jo. Jeg ville prøve på, om vi kunne lave et eksperiment, hvor vi kunne nedfælde dine tanker på papir. Og til det brug skulle vi her, om du kunne trække et kort, hvis du vil stikke kniven ind hvor som helst. Stikke min der? Ja. Der er lige et kortspil, hvor du passer. Hvad? Ja. Hvis du vil tage kortet og se på det. Ja. Koncentrere dig om det. Ja. Det kunne være, vi skulle gøre det her, så der er ikke nogen vej udenom, hvis du ville op og stå. Ja. Sådan der. Og hvis du så vil prøve at koncentrere dig, så godt som du overhovedet kan, om lige præcis det kort. Billedet, se det for dig, er kortet. Ja. Så prøver vi 1, 2, 3. Ja. Det skulle så være beviset på din tankevirksomhed. Ja. Nu kan vi sætte det der. Det tager et par minutter, inden det sådan begynder at blive tydeligt. Og kortet ligger her ved siden af med ryggen op, så de kan se, at jeg ikke bytter det ud eller laver andre fiduser med det. Og så vil jeg lige, inden det der bliver tydeligt, sige noget om close-up magic. Det er noget, vi godt kan lide at lave her i Tryllebarn. Altså trylleri med ganske små genstande, som kræver, at man er tæt på. Og der er det sådan nogle tricks, at de i reglen er bygget til ganske få tilskuere, måske kun en enkelt person, så kunstneren kan få øjenkontakt med vedkommende lige i den brygdel af sekund, hvor han skal manipulere. Men så er der det, når man skal overføre til fjernsyn, at kameraet, det kan man ikke få øjenkontakt med. Det er ligeglad med, hvad jeg sidder og laver. Det at lede opmærksomheden væk fra det, der egentlig foregår, kalder tryllekunstnere misdirection. Nu holder de lige øje med kortet der. Jeg har rørt ved det, men jeg har ikke flyttet det. Og så ånder jeg på den her ske og gnider lidt på den. Så de på skeen eller på kortet. Misdirection, det kan være noget uhyre elegant, hvis det er en rigtig tryllekunstner, der laver det. Men det er ikke kun i magien, man finder det. Vi har det i politik. En politiker kan ikke nå til tops, hvis han ikke kan aflede opmærksomheden fra noget væsentligt. Og i strategien kalder man det skinangreb. Og i naturen, der har man det med viben, der foregiver at have brækket vingen, så reven ledes væk fra reden med unger. Så prøver vi at kigge om ikke kan kunne se, hvad det er. Ja, og dermed var det slut for Tryllebarn. Vi siger tak for i aften. Variation af det indiske rebtrik har vi åbnet Tryllebarn, og vores første gæst i dag bliver Gentleman Jack. Værsgo. Mange tak. Mine damer og mine herrer, en ganske kort, simpel, enkel, lille intelligenstest. Vi har her en kugle. Jeg tager kuglen, så lige ser jeg lægger den ned i hånden og lægger den ned i lommen. Spørgsmålet er faktisk bare nu, hvor er kuglen? I lommen eller i bæret? I lommen. I lommen? Ja. Ja, det er fint. Så er vi klar til at begynde. Nu skal vi prøve det en gang til. Vi tager den sådan her. Sætter den på en gang til. Lægger den ned. Hvor er kuglen nu? Den må være i lommen. Der må være i lommen. Ja, det er hvad man tror. Det er sådan her, at man tror faktisk altid,
Man ser det, man ikke ser, og man ser aldrig nogensinde det, man tror. Man har en kugle her. Tag nu ganske forsigtigt og lægger den ned, sådan. Og, nej, den er ikke her, den er faktisk i lommen. Hvis jeg siger simsalvim, så går den tilbage, og så har vi den der. Det kan blive ganske kedeligt at sidde og lave samme variationer hele tiden, så er der jo ikke meget variation i det, så bliver det faktisk kun gentagelser. Men det her, det er et meget, meget, meget interessant trick, et eksperiment, som næsten er helt uladsiggørligt. Man lægger kuglen oven på chokoladet, chokoladet oven på glasset og bæret oven på kuglen. Nu skal kuglen gå igennem chokoladet og ned i glasset. Hvad sagde de? Hvad sagde jeg? Det har vi. Sådan. Nej, der var ikke. Det var dog mærkeligt. Men den er i lommen, undskyld. Det er ikke altid let at kontrollere den, men man kan gøre det ganske hurtigt og ganske smertefrit, for man kan faktisk gøre sådan her. Læg den ovenpå. Slå godt til. Og så har man den derovre, ikke? Så simpelt og enkelt at høre. Let er det faktisk, ikke? Jeg skal lige vise et andet lille trick her. Nu er vi i en tryllebar, og derfor kan man vel næsten gå ud fra, at der er ikke noget, der passer bedre, end at lave et lille trick med whisky. Det her, det er en lille pose, som er fuldstændig tom. Ikke noget i posen, og det er vel ganske sjældent, at man ser en tom pose med noget i, hva'? Om vi nu tager posen sådan her, man kunne vende den om på alle tænkelige og utænkelige måder. Men hvis jeg nu tager den sådan her og stikker hånden ned, der er ikke noget, og der kommer heller ikke noget fra ærmerne. Det kan jeg godt fortælle. Nu er spørgsmålet, hvad ønskes? Whisky eller? Whisky. Mine herrer, vil I være så elskværdige? Mange tak. Sådan, så simpelt og enkelt er det. Jeg håber, det smager. Det er skotsk whisky. Det er en glimrende pose. Årsagen til, at vi faktisk kan lave det lille trick her, det er simpelt og enkelt, at i posen, der har vi her en lille god ven af mig. Det her, det er Oscar. Oscar. Oscar, han er en hyggelig lille fyr. Nu er det bare det uheldige ved det hele, at Oscar og jeg har ikke så forfærdeligt meget tid. Nej. Nej, kan du sige... Hallo. Ja, det er... No. Ja, nej, men der er ikke tid til at sige hverken goddag eller hallo, for vi skal tværtimod sige hjertelig tak for al opmærksomhed. Ja. Ja. For... Vi skal gå. Vi skal gå. Vi skal ikke gå. Vi skal rejse. Ja. Ja. Fortsæt god fornøjelse. Ja. Ja. Tak for det. Mange tak. Ja, gentleman Jack er nødt til at gå nu. Han skal på arbejde. Over for mig sidder prins Ferry. Han er ikke prins. Han hedder prins. Og hvad er det, du vil... Ja. Jeg vil bede dig, at du giver mig 4 eller 5 nåle. 4-5 nåle? Skal vi lave fakir? Ja, vi prøver. Der er 3. Værsgo, 4 og 5. Ja. Sådan en dag. Sådan. Ja. Så siger jeg. Og det er alt sammen stykker. Ja. Og nu lader dem her bøje. Må jeg se den? Godt se med hånd. Uha. Der er ikke sket noget. Jo. Må jeg bede om det til dig? Tak. Den sikkert går jeg vort. Så tager jeg hånd sådan. Må jeg bede dig, vil du have en 10'er eller en 100 kroner? Og jeg vil helst have 100. Det viste jeg, det går alt sammen til de store mænd. Det tror jeg på. Ja. Jo. Og i midten her ved bordet sidder Tok Søndergaard. Værsgo Tok, lad os se. Mm-hmm.
til Tok. Og så skal vi have et gensyn med en af vores svenske stamgæster. Det er Jan Gallo. Værsgo, Jan. Kan jeg forlå noget? Det er en næste. Det var vel fint det. Nu skal vi se. Jeg sætter den her så længe, så skal jeg bare ha fat på et mynt. Et svenskt trollerimynt. Her har vi det. Fantastisk. En svensk krona. Vi skal göra som så att vi stoppar in den här kronan i näsduken och så här. Och så stoppar vi upp alltihopa i handen. Kan du ta och hålla gott fatt på den där kronan? Där. Så. Tror du nu att jag kan få ut den där kronan? Nej. Utan att du släpper taget? Jag kan, men du är lite för närma så att om du vill titta bort lite grann så ska vi se om vi inte kan fixa det här. Så där, ja, nu är det klart. Jag har gjort precis vad jag sa. Jag har faktiskt fått lös kronan. Visserligen har vi ödelagt i näsduk, men jag vet inte om du känner till det att man kan faktiskt svetsa samman såna här näsdukar. Om man bara värmer ändan lite grann så kan man smälta ihop alltihopa. Så där man ska bara värma ändan lite. Det är väldigt viktigt att det inte tar eld. Oj då. Här har jag verkligen gjort ett stort, stort misstag där. Jag är ledsen. Det var faktiskt inte meningen. Jag har ödelagt din näsduk. Men du kanske kan ta min istället. Men näsduk som näsduk. Du tar den här istället så. Ja, det var den jag prövade på när jag åkte från Sverige. Okej, vi ska försöka med lite trolleri istället. Om vi gör så här att du tar tag i hörnet där. Så tar jag tag i hörnet där. Okej, 1, 2, 3. Och näsduken är hela fin igen. Tack så mycket för hjälp.